Halløj. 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 Halløj, Bolle. Hej, hej. Så er de andre helt hernede. Kom. Babsa. Går de hernede. Bandit, kom. Kom så, Babsa. Og Ronda og Bolle. Og kommer Bandit der. Fuld fart. Og Becky. Priska. Kom så. Priska. Og så helt deroppe. Hvad laver du, Bolt? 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 Bolle her. Halløj, Bolle. Hej. Hallo. Hallo. Hallo, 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 hallo. Hvad skal du? Hvad skal du? Hvad skal du? Ronda. Bolt, kom. Kom. Kommer ind i fuld fart der. Bandit. Hej, Bandit. Hvor er de andre hen? Babsa! Babsa! Og der. Kom så her, Becky. Becky, kom. Kom, Becky. Kom så, Becky. Kom, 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 kom. Kom, kom. Becky, sit. Becky, sit. Nej, nej. Sit. Sit. Dygtig, det var fint. Kom så. 1, 2. Et, 2, 3, 4, 5, 6. Halløj, Babette. Hvor skal I nu hen? Ronda, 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 kom. Ronda, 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 kom her, kom, Babsa. Ronda. Hey, hey. Ronda, kom. Kom så. Ja, kom så. Det var godt. Ronda, Ronda, sit. Nej, sit. Ronda, sit. Sit. Nej, sit. Hun skider ikke. Hun skider ikke. Hun skider ikke. Hun skider ikke. Ja, alle steder. Alle steder. Prøv at se, der er en herovre. Tror jeg. Kom du der, Babette? Hvad? Halløjsa. Halløjsa. Hvad? Du der? Og der kommer Bandit. Morfar. Og Sander. Hvor er de henne? Ja, hvor er de henne, de små? Hvor er de henne, de små? Sander her. Sander her. Kom. Kom. Sander, kom. Der var en. Det er hårdt at være morfar. Hva? Prøv at få fat i hans hale.